Det her, det er det, vi bruger mest tid på. Vi venter. Den kommer helt inden, ikke? Den kommer lige ind over os endnu. Fik jer. Sæt. Du sætter den. Herfor. Ja, så kom med den der. Ja, det kom. Ja, det var godt. Hej, mit navn det er Niklas Albrechtsen. Jeg er naturelsker, jeg er lystfisker og jeg er jæger. Og det her, det er skarven, en meget, meget udskældt fugl af en bestemt grund. Den er truende for over rigtig mange fiskebestanden rundt omkring i Danmark. Men det er faktisk ikke skarvens skyld det her. Det er faktisk os mennesker, der har skylden for det her problem. I 80'erne var den næsten udryddet, så man valgte at frede den her skarv. Og det har gjort, at der er ca. 35.000 ynglende par i Danmark, pt. Men i resten af Europa og omkring Østersøen, er der ca. 500.000 skarver. Og det giver et gevaldigt problem. Fordi de er simpelthen for effektive til at fiske. Men igen, det er faktisk ikke skarvens skyld, fordi der burde være plads til skarven også. Men på grund af vores ringe vandmiljø, så er vores fjorde og vige og så videre, de er tømt for fisk. Altså der er iltsvind mange steder, på grund af kvælstofudledning og så videre. Og mange af vores fiskearter er forsvundet fra de indre farvande. Det kan være torsk, sej, ål, fladfisk, torsk. Altså mange af de ting, som skarven skulle leve af, de er forsvundet fra vores indre farvande. Og det betyder altså, at den her fugl, som er en ekstrem dygtig jæger, den går andre steder hen og spiser. Og det er naturligt. Så den går i vores åer og søer for at få noget at spise. Og i vores indre fjorde, som vi er i her nu. Og det betyder altså, at den er simpelthen for effektiv i forhold til de antal fisk, vi har i vores vand, der er tilbage. Og endnu værre er det jo, når vi snakker om nogle truede arter, såsom laks og snæbel og stallingen, som er nærmest totalt udryddet i mange jyske vandløb. Så derfor, der er jeg, som jeg siger, jeg er naturelsker først, så er jeg jæger, og jeg er også lystfisker. Så jeg forsøger at bidrage ved at komme ud og regulere de skarver her, som er stærkt nødvendighed for, at vores system ikke knækker fuldstændig over. Så selvom vi kommer til at skyde og regulere en masse skarver i løbet af året og de kommende år, så er det altså ikke nok til at redde vores situation. Nu prøver vi at åbne op her for at se, hvad den her skarv har spist. Jeg har en formodning om det i forhold til her, hvor vi har skudt den i en fjord, at det her det er faktisk måske en af dem, som faktisk har noget i sig, som har lidt størrelse på, tror jeg, jeg kan fornemme, men det er ikke sikkert. Nu kigger vi lige her engang, åbner vi lige op her, og i hvert fald en masse småting, der allerede vælter ud her, men der føles også som, der er lidt større i, men vi prøver lige at kigge. For det første så er den fyldt med masse små orme. Den er helt proppet med orme, den her, og vi prøver lige at åbne mere op her, se hvad vi kan få her. Prøv at se her. Det her, det er bitte små hundestejler. Prøv at se, altså der er jo rigtig mange hundestejler, og så er der lige en enkelt ålkvap. Hovedet tilbage af en ålkvap. Men fyldt med hundestejler, det er, hvad en skarv kan finde i en fjord, som vi har herude. Og der er endnu flere små hundestejler her. Sådan en skarv, der skal have 500 gram fisk om dagen cirka. Det er rigtig, rigtig meget. Og der er simpelthen ikke føde nok til dem her i vores indre fjorde. Så i øjeblikket, der er de i vores vandløb og vores søer, hvor de udgør en trussel for mange fiskebestanden. Så derfor er vi nødsaget til at regulere skarverne, for at de ikke skal tømme vores vandløb og vores søer. Her afslutningsmæssigt vil jeg lige sige, at I har med selvsyn set, at jeg har sprættet gav op, som vi har skudt ude i en fjord her på Fyn. Og mega sørgeligt resultat, fordi der er simpelthen ikke nok føde i til skarverne. Altså, de skal ikke leve af små hundestejler. De skal leve af sild, torsk, ål, fladfisk og store ålekvapper. Og de findes ikke. Så derfor, der lige nu, der spiser de alle det her småkrams. Får masser af sten og skaller i mavesækken også. Så hvis de skal overleve de her skarver med det antal, der er, så bliver de nødt til at gå ind i vores søer og vandløb, hvor der er mange flere fisk. Og det er derfor, de udgør en trussel. Det er mega sørgeligt at være naturelsker, være jæger og ja, skal gøre det her, fordi vores natur den skrider fuldstændigt.
Vi skal have styr på vores vandmiljø. Vi skal have styr på vores erhvervsfiskeri, så det ikke bliver for voldsomt i vores indre farvand. Vi kan ikke både tømme havene for fisk, samtidig med at vi gerne vil have en fugl, som er så effektiv en fisker. Det hænger ikke sammen, for der er ikke nok føde. Og vi har iltsvind i store dele af det sydlige del af Lillebælt, og andre steder også. Det er et kæmpe problem. Så derfor skal vi gøre noget sammen. Vi skal have vores regeringspartier, og de skal arbejde sammen. De skal ville vores natur. Det kan ikke kun hjælpe, om vi snakker om det. Der skal gøres noget nu, og ellers så bliver det meget, meget værre. Så meld ind i kampen, og hjælp med at få styr på vores vandmiljø. Så der er plads til skarven også. Skarven skal jo ikke fjernes for det danske farvand. Den skal være her. Den har sin berettelse. Men det går ikke sådan, som vores system det er kollapset i øjeblikket. Det er sørgeligt. Men det er sådan, vi må kæmpe i øjeblikket. Tak fordi I så med.